Jeg har hørt en fugl synge om, at du gerne vil fra side 2 til side 1 på Google, og du skal bruge Google Search Console, som er det her værktøj, som fortæller dig lidt om din hjemmeside. Du har nogle søgeord, der står her, og det er dem, som Google ligesom synes, at din hjemmeside drejer sig om. Og lige nu kigger jeg på en hjemmeside, jeg har arbejdet på, som hedder Bazzon, og så kan jeg klikke eksponeringer og placeringer på, så det vil sige, hvilken plads de her søgeord, de har i Google. Og Bazzon klapvogn her kan man se, den har plads nummer 1 på Google, når folk søger på Bazzon klapvogn, og den bliver eksponeret 485 gange om måneden cirka. Men de placeringer, som er interessante, det er dem, som ligger på plads nummer 11 til 20, og det er altså dem, som ligger på side 2, så dem klikker man ned til, og de starter her. Og jeg kan se for eksempel, at barnevogn regnslag ligger på plads nummer 13, det vil sige, at den ligger mellem og svinger mellem at blive vist på plads nummer 13 eller nummer 14. Og hvis jeg laver en Google-søgning, det kan jeg gøre via den her knap på barnevogn regnslag, så skal jeg bare lede efter den side, som ligesom kommer frem på side 2. Den ligger her, plads nummer 14, og det er så den her. Og den kan jeg optimere på forskellige måder. Jeg kan gå ind og ændre i metatitlerne, jeg kan tilføje nogle titler, jeg kan tilføje links til andre relevante hjemmesider, eller tilføje links til andre relevante interne hjemmesider på Bazzon. Og så kan jeg ved, at jeg også kan ændre filnavnet her, hvor jeg ligesom kan få sat ordet barnevogn på det her regnslag. Og så kan jeg kigge efter noget alt tag, som også ligger her. Og det er der slet ikke lige nu. Men det er sådan nogle små forbedringer, og det har jeg gjort på en anden søgeordskombination, som hedder Go Stole Baby, og den ligger her. Og den optimeringen lavede jeg for et par uger siden, og den ligger på 13,3, og den har 330 eksponeringer, så den kunne være meget spændende at prøve at arbejde lidt på. Så lad mig lave en Google-søgning, og så se hvor vi så ligger. Så nu kigger vi på plads nummer 1, 2, 3, og så ligger den på plads nummer 4. Og I kan se, at jeg har tilføjet nogle titler og lidt tekst og noget link, og jeg tror ikke, jeg har ændret billedet, filnavnet og alt tag. Men det er små justeringer, der gør, at du kan hoppe fra side 2 til side 1. Så slut brudt finale.